Hej. Så er det jo ved at være jul, og vi tænkte lige, at vi ville sende en julehilsen hjem af en lille video. Jul i Thailand er jo bestemt ikke som derhjemme i Danmark. For det første er der jo dødvarmt, og for det andet så er de jo sådan lidt specielle med deres jul herude. Det har Mette dokumenteret. Hun er helt vild med alt det julepynt, hun finder. Så her kommer der lige lidt billeder fra det jul, vi oplever herude. Glædelig jul til jer alle sammen. Vi håber, I får en super juleaften og masser af gode gaver, for danset om juletræet og god julemad. Jeg tror, I får lidt noget andet julemad, end vi gør i hvert fald. Jeg tror ikke, vi kommer til at fejre noget særligt, men glædelig jul til alle derhjemme. Håber, I får en dejlig jul. Hej. Glædelig jul. Glædelig jul.